Splash var en gennemsnitlig hund. Hun gik Ulv. og GRRR. så spiste han noget alfabetsuppe, og det, der skete, var bizart. På vej til Splashs mave forsvandt bogstaverne vej. De rejste til hendes hjerne, og nu Hun har meget at sige. Nu taler hun. Hvordan nu, brun ko? Splash taler. Ja, hun taler og taler og taler og taler og taler. Hvad er det for noget? Hvad spiser vi igen? Splash taler. Hej, Joe ved det. Mit navn er ikke Joe. Hun har ikke altid ret, men alligevel taler den Splash. Hej, Hun har en stemme. Hun er klar til at råbe. Splash vil fortælle dig, hvad det handler om. Nogle gange forkert, men sjældent i tvivl. Vil Splash fortælle dig, hvad det handler om den hunds unikke. test. 1, 2. Hør hende tale. Splash taler og taler og taler og taler og Kommunikerer, belyser, overdriver, indikerer og uddyber, overdriver og overdriver og hyperventilerer. Splash for at gentage. Splash taler.